Jeg hedder René Næsgaard Nielsen, og jeg er koordinator for HD Organisation og Ledelse på Aalborg Universitet. Det er en videreuddannelse på bachelorniveau inden for organisationsstrategi og ledelse. Og det er et studie, der er møntet på, at du kan tage det ved siden af dit job. Jamen, du skal tage en HD Organisation og Ledelse på Aalborg Universitet, fordi du derved kan blive mere dygtig og kompetent til at arbejde med organisation og strategi og ledelse. Og det giver værdi til dig og din virksomhed. HD Organisation og Ledelse er et krævende studie, men enhver, der har forudsætningerne og viljen, kan komme igennem studiet. Der er progression på HD Organisation og Ledelse. Vi arbejder med i indgangen til studiet og introducerer organisation og ledelse i bred forstand. Herefter går vi i dybden med nogle af emnerne, og vi bygger på med strategi og strategisk udvikling. Og på tredje semester kan man derfor få dybde inden for en selvvalgt specialisering. Undervisningen er tilrettelagt som heldagsundervisning, hvor man møder 1-2 dage per måned på studiet. Og vi har gode erfaringer for, at det giver en rigtig god mulighed for, at du kan kombinere dit studieliv med dit arbejdsliv, dit privatliv og dit fritidsliv. Jamen, vi oplever, at de studerende fra starten af deres studie begynder at kompetent anvende det, vi giver dem i deres arbejde ude i virksomhederne med organisation og strategi. Udbyttet fra HD Organisation og Ledelse, det er, at du bliver mere dygtig til at forstå og kompetent til at arbejde med organisation, strategi og ledelse. Når du en dag har en HD Organisation og Ledelse, så kan alt ske. Du kan nå derhen, hvor du selv vil hen.